Lad os starte denne chart gennemgang med at kaste et blik på nogle af de store globale indeks. Vi ser her på min opsætning, hvor jeg har valgt til venstre at have min indeks. Så har jeg valgt to charts. Det er således, at jeg kan skifte imellem dags, uge, måneds chart. Lige nu så har vi øverste chart på DAX'en. Det er et daily 100. Nedenunder har vi så et monthly 200, det vil sige 200 enheder, candles, eller i det her tilfælde måneder. Så har jeg på det nederste af charten lagt en horisontal linje ind, som fanger toppen i 2000 og toppen i 2007. Vi ligger jo et markant stykke over den top. Det øverste chart, det er daily chartet, hvor vi har en diagonal supportlinje, så har vi nogle glidende gennemsnit. Hvis vi lige skal se lidt på, hvad det er for nogle glidende gennemsnit, så kan vi jo vælge at kalde denne her frem. Så kan vi se, at jeg har valgt et simpelt glidende gennemsnit 5. Det er den røde. Så har vi her en 20'er. Og så har vi her en 100'er. Det vil sige, hvis vi lige lukker denne her, vi har vores 100 liggende her nede. Det er simple glidende gennemsnit. Det her, det er jo så DAX'en, hvor vi har fået os en gevaldig løbetur op, og nu baser vi ellers, hvor vi så finder noget support på vores SMA 5. Vælger vi nu at kalde S&P 500 frem, så har vi den her igen nede i bunden, måneden, og så kan vi igen se, den minder meget om DAX'en, med en top her, en top her, og så er vi jo i den grad et godt stykke over den top. Vælger vi at gå op til vores daily chart, og så lige gøre chartet lidt større, så har vi det her. På den her lange hale fik vi en fed repræsentant på banen og redde markedet. Det samme skete her af en eller anden mærkværdig grund, så ville man altså ikke have en bekræftet luk under SMA 100. Faktisk hver eneste gang, både her, her og sandelig også her, har vi haft repræsentanter for fedt ude i et forsøg på at tale markederne op. Jeg har en diagonallinje løbende heroppe. Det er en modstandslinje, og jeg har en supportlinje løbende hernede. Det er den, vi lige piercede her fredag den 30. januar og lukker faktisk lige præcis på linjen. Men denne her gang, der er vi lukket et pænt stykke under vores SMA 100. Vi kan kigge ned på vores MACD hernede og se, at vi har faldende toppe på den. Og det bliver jo ret interessant at se, hvorledes vi starter februar måned ud. Vi kan gå ud på ugechartet, og igen holder os til de 100 uger, det er jo så knap og knap 2. Og så kan vi se her, at vi har stigende toppe på ugecandles, men vi har faldende toppe på MACD'en, og faktisk de sidste 4 uger på det så. På det amerikanske S&P 500 indeks har vi haft det, vi kalder negative ticks på vores histogram, og vi er sandelig også faldet. Lad os minimere den. Gå ud og så tage Dow Jones. Så får vi den frem her. Den har et lidt andet billede end S&P, og oppe på weekly kan vi se, det er sådan noget mushroom top-agtigt. Vi er lukket her under områderne ved at kigge til venstre. Og vi kan lige gå lidt sådan her, så vi kommer ud på lidt større chart. Det er den her, jeg taler om. Den candle her. Fanger vi lige bunden af den, kigger til venstre. Så kan vi se, at vi er gået under bundene her. Skift den over til daily.
Så har vi faldende toppe dernede af. Vi har et brud af SMA 100 her. Vi bliver lige reddet af fru Fed Yellen. Så fik vi så ellers banket indeksene op over SMA 100. Men ja, fredagen den var grim. Det bliver interessant at se, om vi så får en grøn candle her, eller hvad vi nu gør. Det var så et eksempel på koster gratis charting værktøj. Vi tager så fat i det andet, det er netdania.com her. Jeg har præpareret det her chart en lille bitte smule, og vi kan jo så gøre det, at vi nu klikker på denne her tegnestift, således at vi får et større chart. Det vi ser på, det er AP Møller Mærsk B. Aktien 160 dage, candles, og vi ser på det, man kalder et nøgent chart. Det vil sige, der er sådan set kun kursudviklingen med på chartet. Og så den her stiplede horisontale linje, som repræsenterer, hvor aktien lukkede. Det er smag og behag, hvad man synes, man har brug for. Nogle foretrækker nøgne charts, andre vil have glidende gennemsnit og indikators på. Så lad os gøre det, at vi på vores dags- og ugechart, jeg kan lige gøre det, at jeg skifter om til ugechartet, det har vi her. Gør vi lige det, at vi også sætter den til 160 candles, og en mere, og så ned på en afstand af 1 uge. Det var så ugechartet. Nu vil vi så godt have lidt glidende gennemsnit og lidt indicators med på. Skal jeg bruge indicators, foretrækker jeg at smide en MACD og en Bollinger Bands ind på min chart. Så det vil jeg lige gøre. Så har vi så ellers MACD'en hernede. Ved lige at klikke på linjerne her, så kan vi få gjort dem tykke og kraftige. På samme måde kan vi gøre det heroppe. Man kan ikke have begge dele kraftigt, man må vælge. Jeg kan godt lide, at det er MACD'en, der er den kraftige af slagsen. Så kan man vælge, sætte volumen på, hvis man synes, man har brug for den. Vi kobler den fra denne her gang, nøjes med vores kursbevægelse samt vores indicators, oscillators, glidende gennemsnit. Top, top, top. Det vil sige en triple top serie her, men vi har en triple top serie hernede, som er faldende. Det vil sige en gevaldig divergens på ugechartet. Resultatet fik vi jo så også her med et pænt ben ned. Nu ligger vi så og flagrer på ugechartet et eller andet sted på toppene her. Får vi et tydeligere billede ved at skifte tilbage til dagschartet? Ja. Vi kan i hvert fald se, at MACD'en den er rullet over og er begyndt at krydse ned. Vi ligger temmelig sikkert på det, der svarer til et midtpunkt imellem de her to ting. Det kan vi jo lige teste ved at tage en Fibonacci retrace. Tag den fra ekstremtoppen der ned til ekstrembunden her. Giver vi den lige lidt ekstra. Godt have den er lidt tyk. Og vi vil gerne have procenter på. Okay. Ja, så har vi jo en FIB liggende herinde. Og igen, det er jo så ikke en FIB. Det er simpelthen bare midtpunktet. Det er 50%'eren. Det er den, vi brød ud af, fandt støtte på, brød ud, fandt støtte på, og så ligger vi her med sådan noget tingeltangel, som siger, jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal, men hvis vi kigger på vores chart, ser til venstre, så har vi et modstandsområde på plads, og vi ramte toppen af vores Bollinger Bands. Det var jo så en måde at sætte sine charts op på. Netdania har jo det problem, at vi kan ikke bare gemme vores settings fra gang til gang, men det er jo som sagt et koster gratis værktøj, og så kan man jo vælge at lave sin chart en gang om ugen, eller gennemgå sin portefølje og til den hjælp bruge lidt tid på at bladre rundt i
charts over de emner, man nu engang har. Det vi ser på her, det er så Iftas Dropbox dele mappe. Jeg er ikke helt blevet færdig med at gennemgå de forskellige regneark, men hele ideen er jo selvfølgelig, at I som medlem deler denne her mappe, det vil sige, I får adgang til det materiale, der ligger herinde. Venligst ikke klippe ud, men det, der ligger herinde, kan I jo altid ved at pege på eksempelvis denne her fil, højreklikke, og så kopiere, så kan I flytte den ud på jeres skrivebord, eller sætte den et eller andet sted i en dertil oprettet mappe. Februar måned er jo regnskabssæson her i DK. Der ligger så et regneark her, og det er sat op med et hyperlink til en, skal vi sige, dataudbyder på nettet. I hjertens velkommen til at downloade, det vil sige kopiere regnearket ud til egen mappe. Nogle gange er det for risikabelt at ligge med aktier hen over regnskab. Se blot på nogle af de store selskaber i USA. Ja, sågar også herhjemme, som hvis meddelelsen skuffer, brager ned. Men det er jo smag og behag og op til ens handelsstrategi. Hvor meget jeg selv forhandlede i løbet af februar måned, det er svært at sige, fordi jeg vil jo gerne have gjort det her færdigt, således at jeg kan få sendt en invitation ud til jer om at dele denne IFTA medlems Dropbox. Se Hjort over and out.